Leveren er et stort brunligt organ, der ligger i den øvre del af højre side af maven. Leveren producerer galde og udfører mange andre livsnødvendige opgaver. Leverbetændelse kaldes også hepatitis og kan blandt andet opstå ved smitte med hepatitis virus. Viruset kommer ind i blodbanen og bliver ført med blodet hen til leveren. I leveren trænger viruset ind i levercellerne, hvor den kopierer sig selv mange tusind gange. De mange kopier frigives fra den inficerede celle og smitter andre leverceller. Denne proces ødelægger levercellerne, så leveren til sidst ikke fungerer. Der findes 3 typer af hepatitis. Hepatitis type A smitter via mad og vand, der er forurenet med afføring. Hepatitis type B, der smitter ved seksuel kontakt og via blod. Og den sidste type, hepatitis C, smitter via blod. Symptomerne på hepatitis er gulsot, hvor hud og øjne farves gule, feber, nedsat appetit, vægttab, led- og muskelsmerter og diarré. Personer, der er smittet med hepatitis type B og hepatitis type C, har desuden væsentligt forøget risiko for at udvikle leverkræft. Man kan ikke vaccinere mod hepatitis C, men der findes effektive vacciner mod hepatitis A og B.